og det er, hvis man er over 5, så er man bare over 5. Vi skal altså huske, at man starter bag den bedre linje, som jeg står på nu. Så hvis vi nu for eksempel befinder sig herovre, så står man lidt på en kranken. Jeg skal samtidig sige omkring 400 meter løb, at de erfarne løber ved, at det ikke altid er en fordel at starte forrest. For så kan man trække hele resten af feltet. Nogle af jer er bedre at komme lidt bagfra, og så overgå til sidst. Men man skal ikke have så travlt, hvis man er så kort. Det er ikke nødvendigvis en fordel. Desuden skal jeg sige, når vi starter, at jeg kender ikke alle jeres navne. Så når jeg annoncerer, og hvis bliver på vej, så må I finde jer i at være dreng i stribet, pige i blot, forældre, uden hår, den slags. Jeg er nødt til at benævne. Jeg håber, I er okay med det. Og vi starter går om cirka 1 minut, hvis der bare cirka, at alle er klar. Amia er på vej ret. Nu skal vi lige tage imod børnene, når de kommer ind. Drenge i messitrøje. Base line. Længere tilbage. Lidt længere tilbage. Et skridt. Et skridt. Et skridt. Der er der. Det er så godt. Gør det. Det kører i hvert fald. Altså fyren kører på dig, og den er rød. Yeah.
Godt nu, alle sammen. Der vil være præmierrejse om 3 minutter. Der er flere. Godt. Der var flere. Det er hos jer. Det er så godt, at du sætter det. Jeg synes, at jeg er ikke sikker, at det er helt godt, at det er lidt af det. Som jeg kan sige, at du kan høre på hjemmesiden. Det er godt. Sådan. Ej, med tid på vejen. Tak for det. Fyre. Og det er langt, der er så stort med bare en gang. Ja. Og det er hjemmesøgt, så godt at se. Får man ikke med det? Det har vi så. Vi har, er det en pige, der er på, der ligger ude på banen, og vi har drengebøv. Der har vi så en brug for øje. Så var det på det sidste ord. Drenge på i lange over her. Det er også jeg i den branche. Godt, det er så godt. Ej! Godt, Oscar. Næsten så fedt. Åh, vi er noget fedt. Hvor jeg trykker hen, Rasmus, er det rød knap? Rasmus? Thank you.
Og nu er der klar til Brandenborg Ejtøv. Vi skal lige se Valdemar Gaskner, Alexander Kruse og Roseline Rosenmeier ved podiet, og det er her, hvor jeg står. Mine damer og herrer, drenge og piger, børn og voksne, vi er nu klar til den officielle prisceremoni efter 400 meter for de 0-5 årige. Vi starter med Roseline Rosenmeier. Thank you.